Mens jeg vælter det. Skal jeg finde videre, når du dør? Sådan. Så kommer den der, skal jeg nok filme, når du dør. Og jeg må ikke tage for de 2 øverste. Nej. Der er der nogen spil, man kan tage. Nå, der er lige en der. Det er en række af hvordan er. Skål. Lort. Skål. Drink one with player to right. Ja, så skal bare 2, så tager vi andre en. Skål. Ja. Du skal have 2. Nej. What? Det kan blive ved. Sindssygt. Det er jo for sygt. Altså, det er fysisk umuligt på alle rækker. Ja, man kan ikke tage noget der videre. Måske. Måske. Og den der, hvor du begge to har taget 2 fra. Eller en fra så 2 tilbage, men en er i midten. Det er den eneste mulighed, der er for at tage noget som helst. Det er jo sindssygt. Og de sidder bare godt fast. Shit. Nu skal du filme mig. Hvorfor da ikke det? Det var ikke det, der var meningen. Jeg skulle filme, når I væltede. Jeg skal bare lige have noget proof på, det er der vælter den nu. For satan også. Så mere fast i den ene side end i de andre. Altså, et eller andet tidspunkt, når man har fået dem uden en vis mængde, så synes jeg, bordet fanger. Ej, det her tilfælde, der må man godt. Come on. Jeg har bare hjulpet den, der skal tage den dernede. Skål. Skål. Det var close.